Jeg dagdrømmer meget om, hvordan vores familieliv kunne se ud en dag. Sådan et liv med ro på nervesystemet, hvor man åbner døren om morgenen og går ud i haven med en kop kaffe. Hvor børnene løber rundt udenfor, og dagene får lov til at begynde stille og roligt. Kender du den der sommerhusfølelse? Måske er det i virkeligheden noget med at få den følelse med ind i hverdagen. Sidste år lejede jeg faktisk et hus på landet i nogle dage, netop for at mærke den følelse. Det var en fysisk manifestation af dagdrømmene. At vågne et sted, hvor man kan gå udenfor og spise sin morgenmad i solen. Hvor der er plads til at dyrke sin egen mad i haven, måske have nogle høns, og bare føle sig lidt mere forbundet med naturen. Lige nu bor vi i en dejlig lejlighed med altan. Jeg er hjemme med Louis. Isak er i dagpleje 4 dage om ugen. Og vores dage er fyldt med dejlige øjeblikke herhjemme. Jeg prøver at finde små måder at bringe nogle af drømmene ind i vores hverdag allerede nu. For det handler om en måde at leve på. Nærvær med mine børn. Og at have lidt luft over hovedet og under vingerne. Kærlighed til dyr og natur. Et hjem, der føles varmt og levende. Plads til kreativitet og små projekter. Fællesskab og tid sammen med vores nærmeste venner og familie. Mm-hmm. Det er ikke altid stille. Og det er ikke altid roligt. Men vi skaber små åndehuller. Og kaoset får en hylde at ligge på, mens vi trækker vejret. Magien opstår, når vi sænker tempoet. Og så må resten komme senere.